Samlebåndshistorie. Om samlebånd. Samlebånd er et transportsystem, som lige siden år 1913 har hjulpet mennesket til masseproduktion af mange forskellige produkter. Lige fra de moderne biler, vi går rundt i dag, og til de forskellige nyhedsartikler. Første samlebånd i verden. Det første samlebånd kom til verden i år 1913 og blev opfundet af Henry Ford, som var på livvognsfabrikken Ford. Dette samlebånd blev opfundet til masseproduktion af automobiler, og det tog 5 år at opfinde samlebåndet. Og så har vi opbygningen af Fords samlebånd. Samlebåndet bestod af et langt bånd, som dengang var dampdrevet, og det transporterede produkterne gennem en stor arbejdshal, hvor arbejderne stod langs samlebåndet med hver deres komponenter, som så blev sat på produktet, når det kom til trillende forbi. Samlebåndet betød kraftigt effektivisering. Industrialiseringen starter, og ved hjælp fra de nyopfundne samlebånd opstår masseproduktion, hvilket betyder mere salg og større produktion. Det gjorde også, at arbejdsdagene blev nemmere for de ansatte, som nu kunne få en post langs samlebåndet, hvor de havde en ting, at de skulle sætte op på dit produkt, som kunne komme rullende ned på båndet. Det gjorde, at produktionen blev mere effektiveret og havde færre fejl og mangler forekom. Altså det vil så sige, at det gjorde produktionen mere effektiv og mere fejlfri, hvis man ser overordnet på det. Det var moderne samlebånd. I dag er samlebåndet blevet langt mere modificeret, da der er blevet elektrisk, og nu vises tegninger over, hvordan produkterne samles på skærme omkring samlebåndet. Altså det er meget nemmere for samlebåndsmedarbejderne at samle tingene nu, fordi de har en introduktion til det hele. Men samtidig med at advarselslamperne lyser, det er jo til problemer. Så det vil også sige, at de får meget hjælp i dag i forhold til gamle dage. Og så samt er mange af de ansattes arbejdsopgaver ændret. Teknologien er også ændret meget af form af robotter, som har overtaget de effektive i forhold til mennesket, og ikke kræver det samme af arbejdspladser. Så det vil sige, at vi har ikke så mange arbejdspladser tilbage på grund af effektivisering i forhold til robotter. Samfundsmæssige fordele. De samfundsmæssige fordele i forhold til samlebåndsindustriering er, at det er effektivisering af masseproduktion verden over, og det er meget ensartede produkter, og så gøres også, der er færre fejl på produkterne. Og så er de samfundsmæssige ulemper. Ulemperne er, at det erstatter menneskets arbejdspladser, og det giver større forurening i samfundet, f.eks. som større strømforbrug, og da produktionen stiger, vil der også være mere forurening på en større materialeforbrug. Og så vores konklusion, det er, at samlebånd er en god opfindelse, da det har skabt bedre produktionsmuligheder, som er både effektive og har formindsket sandsynligheden for fejl end tidligere produktionsmetoder. Og så samtidig med, at ulemperne er meget begrænset, og samlebåndet har skabt helt nye muligheder på verdensplan.